Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave, eller ikke, vi skal ikke lave den, men vi skal se, eller I skal se på en video jeg har lavet, som hedder Sange i virkeligheden. Det er et trend, som er rimelig grineren, og så har jeg lavet en omgang videoer med det. Så jeg håber I vil synes om det. Tja, her kommer de. Hey dude, det er sygt godt vejr, skal du skate? Lad mig være alene for mig selv lige nu. Ej, kom nu. Ej dude, jeg er fucking træt. Jeg er ikke sovet i et år. Nå. Hallo Karl, skal vi lege gemmeleg? Hvad? Gemmeleg? Nå, ja, det kan vi godt. Okay, jeg tæller til 10, så hvis du bare gemmer dig. Okay. 2, 3, 4, 5. Han finder mig sgu aldrig her. Ey man, hvor fanden er han? Hvor er du, bro? Ey man, jeg kan sgu da ikke finde dig, mand. Karl! Jeg kalder på dig. Ej, hallo Karl, jeg gider ikke mere. Jeg går ind. Hvad laver du? Nå, jeg sidder bare og laver lektier. Jeg har så sygt mange på, mand. Ja, vi går i samme klasse, så du har ligesom også sygt mange lektier for. Hej smukke. Er du model? Nej, det er faktisk ikke. Nå okay, men... Tak. Hallo dude, jeg har et penge. Kom. Shit, må jeg se? Dude. Der er mindst... dude, dem lige til en snap, er det, kom? Jeg har overhovedet ikke tid. Skal skynde mig væk, for nu kommer pullet. Hej skatter. Du har været med utro, din klamme stodder. Ej skat, kom nu. For du ved jo godt, at jeg er din. Baby, tror du selv, jeg vil have dig tilbage, når du er sammen med mig? Nå, så skrid med dig. Hallo dude, hvem synes du egentlig der er bedst? City Boys eller Rihanna? Men jeg synes klart at City Boys bedre end Rihanna. Ja. Det var så de videoer jeg havde for jer i dag. Jeg håber I vil huske at like, subscribe, del og kommentere. Og så håber jeg vi ses i min næste video. Ses.